RT4 og RT83 Horsens inviterer til distriktsmøde 2009. Vi holder festen i den by i distriktet, der ligger tættest på Alperne. Allertættest på Alperne. Derfor ændrer vi konceptet i år. Fra en abefest til en alpefest. Festen skal holdes i disse lokaler, og jeg kan godt garantere, at Horsens-klubberne har lagt sig i alpeselen for at lave en brav fest. Velkommen Roundtable til Benediktes, byens førende indsted i hjertet af Horsens. Og her får du en helt speciel velkomst. Vi er klar, er I? Hvis I tør, så tør vi. Glæder os til at se jer til et brag af en tyrolerfest.